I dag, så tror jeg, tager til Nyborg. Men det ved jeg, jeg gør. Så skal vi bare komme derhen. Så har man lige været i bad, som vi så. Og nu skal man til Nyborg. Skal du der? Hvad? Skal du der? Hvad skal du der? Skal over til en lille dame? Ja, det er nok. Fedt i røret stokke, mand. Så er der fandme fest der. Lige ned og købe ind til noget aftensmad. Vi ses igen. Jeg håber, I er nødt til at se med. Jeg er rimelig træt. Vi ses i morgen. Ud til, hvad skal jeg lære? Tak fordi I så med. Hey! Fuck, mand.